Det her det er et godt tidspunkt at prøve at kigge på sammenhængen mellem tids- og pladskompleksitet. Allerførst så lad mig prøve at definere klassen af alle de sprog, som kan afgøres med polynomielt pladsforbrug. Den klasse hedder p-space. Så det er foreningen af alle klasserne space, n-k'te, hvor k løber fra 0 og op. Men jeg kan også definere klassen np-space. Det er klassen af alle de sprog, som kan afgøres i non-deterministisk polynomiel plads, det er altså foreningen af alle de her kompleksitetsklasser n-space ind i k'et, hvor k løber fra 0 op. Det er ikke så svært at se, fordi den her klasse jo er en delklasse af den her. Uanset hvad for et k vi er fat i, så må det jo gælde, at p-space er en delklasse af np-space. Faktisk så gælder det i de to klasser. De er lige med hinanden. Det kommer vi til at se lidt senere. Men hvad er den præcise sammenhæng mellem tids- og pladskompleksitet? Ja, vi kan i hvert fald angive højst, hvor mange skridt vi kan bruge for en given pladskompleksitet. Og den lille sætning, den er faktisk ikke beskrevet i bogen. Andet sådan lidt mellem linjerne. Jeg synes, den skal fremhæves. Og den siger, at hvis en Turing-maskine har pladskompleksitet, store O af F af N, jamen så har den tidskompleksitet. Højst 2 i store O af F af N. Det bliver altså kun eksponentielt meget værre, når vi går fra at betragte pladskompleksitet til tidskompleksitet. Det kan simpelthen også være slemt nok. Beviset for det her, det er egentlig bare at spørge, hvor mange konfigurationer er der af længde højst antallet af felter, vi bruger, det vil sige store OFA. Og lad os prøve at se, hvad det er. Jamen, lad os nu se. Lad os sige, at G, det er størrelsen af vores båndalfabet, og Q, det er antal tilstande. Jamen, så er antal mulige konfigurationer. Jamen, hvad er det? Jamen, lad os nu se. Det, jeg skal gøre, det er, at jeg skal summere over alle de mulige båndlængder fra L lige med 1 op til F af N. Og så spørger jeg, hvad kan der stå på båndet? Jamen, i hvert af de L-felter, der kan der stå et af G-mulige tegn, så det er G i L'te, gange antallet af mulige steder, hovedet kan stå. Der er L-muligheder. Antallet af mulige tilstande, jeg kan vælge, hvad der Q er. Og det er da i hvert fald højst. Det her, det er højst. Det er F af N led, så det er højst F af N, eller store O af F af N faktisk, gange G i store O af F af N, gange store O af F af N. Og hvad er det? Jo, og så også en gang Q, men den Q er en konstant, så det er ligegyldigt med den. Jamen det er faktisk det første led. Det her led her, som også faktisk er det tredje led. Jamen det er jo 2 i 2-tals logaritmen til f af n, gange 2 i 2-tals logaritmen til g i o f af n, gange 2 i 2-tals logaritmen til f af n. Og der kan vi se, at det her det giver 2 i O af F af N, gange 2
f af n gange 2 i o af f af n. Og det er jo bare 2 i o af f af n. Det sidste så jeg ved, at hvad er det her led? Er i hvert fald begrænset af det der, heldigvis det der, det der, heldigvis det der. Så sådan må det være. Det betyder, at hvis vi vender tilbage til vores sætning, så siger den, at hvis jeg har pladskompleksitet, det der, så har jeg højeste tidskompleksitet, det der. Men det betyder jo, at hvis jeg skal tegne et verdenskort, så kommer det til at se sådan her ud. Så lad L være et sprog i n-space, f af n. Vi skal vise, at L så også ligger i space f i anden af n. Og som sagt, vi vil ikke lave en naiv simulering, for den bruger alt for meget plads. Men da vi ved, at L den ligger i n space f af n, jamen, så er der en non-deterministisk Turing-maskine M, som afgør L og har pladskompleksitet. Stor O F af N. Og det vi gør nu, det er, at vi laver en rekursiv algoritme. Den kalder vi KNYIELD. Og den tager tre parametre. En konfiguration til 1, en anden konfiguration til 2, og så et tal m, som kan fortælle os, om m fra konfiguration til 1 kan nå konfigurationen til 2. Inden for m skridt. Og hvorfor er det nok? Det er nok. Så kan vi bare kalde can yield med startkonfigurationen Q0W, og så en acceptkonfiguration, og så 2 i f af n'te. Det er nok, hvis vi vil finde ud af om m accepterer streng W. Der er lige en enkelt ting her, fordi hvad er en acceptkonfiguration? Dem kan der være mange af. Vi antager, at m den tømmer båndet inden accept. Altså lige inden accept. Så er der kun én mulig accept. Så derfor så ved vi, hvad for en acceptkonfiguration vi skal undersøge, om vi kan nå den C-accept, som siger, jeg er i accepttilstand, og båndet er tomt. Så det vi egentlig er ude efter, det er at finde ud af, hvordan vi skal definere den her can yield. Og det er som sagt en rekursiv algoritme. Og her kommer den. Can yield på konfigurationen til 1, til 2 og k, jamen det vi gør, det er, at hvis nu k den er 1, jamen så hvis nu at c1 er lige med c2, eller overføringsfunktionen den siger, at c1 den fører til c2 i et skridt, jamen så accepterer vi.
ellers, hvis k er lige med 1 og a. Det der er ikke galt, så afviser vi. Det næste trin, det er, at hvis nu k, antal skridt, vi bruger, er større end 1, jamen, så skal vi gøre noget lidt snedigt. Så skal vi sige, for alle konfigurationer, CM, hvor at længden af vores konfiguration, den er størrelsesorden f af n. Og det ved vi, vi behøver ikke at kigge på konfigurationen, der er længere, for pladskompleksiteten er jo det her. Så det er det højeste antal felter, vi kan bruge. Så for enhver konfiguration, der har længde højst pladskompleksiteten, jamen så kalder vi can yield rekursivt. Så kalder vi simpelthen can yield på C1. Så spørger vi, kan vi nå fra C1 til CM på det halve antal skridt? Vi skal lige runde op. Og så kalder vi også lige can yield. Og så kan vi så nå fra CM og hen til C2 på det halve antal skridt. Og hvis begge er accepteret, fysikalt accepteret, så accepterer vi. Og ellers, så afviser vi. Og det kan yield. Og det vi lægger mærke til er, at i hvert kald af den her hoveddel, del 2, hvis antallet af skridt k er større end 1, jamen så i hver eneste skridt, så gemmer vi jo. Vi skal jo have lagerplads til at huske på C1 og på CM og på C2. Hvert kald i trin 2, den gemmer en CM og en C1 og en C2, og de er hver af længde stor O af N, det vil sige i alt stor O af N, hvor at N det er længden C1. Så det eneste vi skal finde ud af, hvor meget skal vi gemme i alt. Jamen, det er afhængigt af, hvor mange kald der er. Jamen, hvis vi prøver at kigge på algoritmen, så kan vi se, at k bliver halveret i hvert rekursivt kald. Og derfor kan vi se, at der er log 2 af k rekursiv kald. Og hvis nu vi kalder can yield med vores startkonfiguration, vores acceptkonfiguration, og 2 i store O F N, så vores antal skridt, jamen så er der i størrelsesorden store O F N kald. Hvorfor det? Jo, fordi totalslogaritmen til 2 i store O F N, den er selvfølgelig stor U af for N. Og det vil sige, i alt,
Jamen, så bruger vi, ja, hvor meget plads bruger vi i et enkelt rekursivt kald? Jo, det var det der. Og hvor mange rekursivt kald var der? Der var dem der. Så det vil sige, det er stor UAF i anden af en plads, vi bruger, ikke også? Og det vil sige, at vores bud på en deterministisk Turing-maskine, som er det, der siger på input W, jamen så har vi endelig været lige med klingende W, og så kalder vi can yield, som vi lige har sagt, vi skulle. Kalder vi can yield på vores startkonfiguration. C accept. Og to i store ord F og N. Og svar, hvad den svarer. Det er en deterministisk maskine. Og vi kan se, at dens pladsforbrug det er F i anden af en. Og den. Jamen, den afgør vores sprog L, som vores NTM også afgør. Så det må betyde, at L ligger i space. Ja, F i anden af en. Så derfor så har vi, at en space F og N er indeholdt i space af F i anden af N, fordi jeg viste, at ligegyldigt hvad for et L jeg tog her, så lå det sammen også der, fordi jeg kunne lave min non-deterministiske maskine om til en deterministisk maskine, en deterministisk maskine, der brugte den her rekursiv can yield procedure. Der er en lille finurlighed her. For hvis nu vi kigger her, så can yield, den skal beregne det her tal her. Og hvordan gør den det? Jo, der er i hvert fald to muligheder. Den ene der er, og det ser man nogle gange, vi kan antage, at tallet 2, store UF og N, det kan beregnes i store UF og N i anden plads. Det er den ene mulighed. Den anden mulighed er, vi kan modificere vores deterministisk maskine, så den estimerer pladskompleksiteten. Og hvordan kan vi så estimere pladskompleksiteten? Jo, det er vigtigt at huske først, hvor mange konfigurationer er der i en given længde. Eller op til en given længde. Så hvor mange konfigurationer er der altså længde højst M? Der er, jeg vil kalde det tal for config af M. Og lad størrelsen af vores båndalfabet være G, og størrelsen af vores tilstandsmængde være Q, jamen så er config af M, det er summen fra J lige med 1 op til M af G i J, det er de mulige båndhold, gange J gange Q. Det her, det er de mulige båndindhold. D
det er de mulige placeringer af læsehovedet, det er de mulige tilstande, vi kan være i. Og det her tal, det kalder jeg altså for config af m. Men så ved jeg også, hvad pladsforbruget er. Pladsforbrug på input længde n, jamen det er max af n og i, hvor at i, jamen det er det mindste tal k, så er jeg med vores tm ikke kan nå nogen konfiguration af længde k plus 1 inden for config af k skridt. Hvorfor det? Jo, fordi jeg ved, at når jeg har brugt så mange skridt her, så har jeg besøgt alle konfigurationer af længde højst k. Og hvis jeg ikke kan besøge en konfiguration af længde k plus 1 inden for det antal skridt, så kan jeg ikke besøge konfigurationer af den længde. Så betyder det, at så kan jeg højst bruge k-celler på mit bund. Og jeg skal makse her, fordi det kan jo godt være, at min beregning den ender med at bruge færre og færre celler. Så derfor så er jeg tale om max af inputs længde og længden af den længste konfiguration, jeg kan nå. Men så kan jeg også lave min modificerede afgør nu. Den kommer til at se sådan her ud, siger på input w. Jamen så siger jeg for i lige med 1, 2 og så videre. Så kalder jeg for hver konfiguration c af længde i plus 1. Så kalder jeg can yield. Jeg prøver simpelthen at finde ud af, kan jeg fra min startkonfiguration, kan jeg nå en konfiguration, der er en længere inden for config af i-skridt, for det er det antal konfigurationer, der er længde i. Og hvis jeg ikke kan det, hvis det er afvist, jamen så lad vores tidskompleksitet store k være max af længden af w og i, og så kalder jeg can yield med vores startkonfiguration, c accept, og 2 i ide, og svarer hvad den svarer. Så det her, det er en modificeret udgave af afgøren, den deterministiske afgører, og den bruger selvfølgelig ikke mere plads, end den her gør. Så vores kompleksitetsanalyse fra før, den gælder stadigvæk. Her afslutningsvis, så lad os se, hvad konsekvenserne af Savages sætning var. Jeg har sådan set allerede påstået, at der var en konsekvens, nemlig at p-space er lige med np-space. Hvorfor det? Jo, vi vidste jo sådan set godt, at p-space var en delklasse af np-space. Hvad var det nu, p-space var? Lad os lige huske det. Fra før, der var det jo, at p-space det var foreningsmængden af alle klasserne space i k'et, hvor k gik fra 0 op, og np-space,
Jamen det var foreningsmængden af alle klasserne n space ind i k'et, hvor k gik fra 0 op. Jamen det er klart, at space af n i k'et er en delklasse af n space ind i k'et, fordi en deterministisk Turing-maskine er en kedelig non-deterministisk Turing-maskine. Men Savitz-sætningen siger jo også, at n space ind i k'et er en delklasse af space ind i k i anden, det vil sige ind i 2k'et. Så det vil sige, at hver n-space-klasse er indeholdt i en af space-klasserne, bare for en større eksponent. Så derfor så har vi, og det her det skyldes jo, som sagt, Savitz. Så derfor så har vi, at p-space lige med np-space. Jo, den helt grundlæggende observation, som gør det her af tilfælde, det er, man kan jo genbruge plads. Og det er det, som den rekursive algoritme gør. Man kan jo ikke genbruge tid. I hvert fald ikke så vidt, jeg ved. Jeg har aldrig hørt, at det skulle kunne lade sig gøre. Men man kan genbruge plads. Og alle de rekursive kald, som er i afgøren, som vi lavede i beviset for Savitz-sætning, genbruger plads. Så nej, det er noget jublands. Hvorfor er det, at det kan være sådan, at non-determinisme ingenting betyder? Jo, observationen er jo i virkeligheden, at man kan genbruge plads. Man kan jo ikke genbruge tid, men man kan genbruge plads. Hvis vi kigger på afgøren i Savitz' sætning, eller måske rettere på Can Yield, så kan vi jo se, at det helt centrale sted, det er, hvor der hvor vi siger, for alle konfigurationer af en given længde, så kalder vi Can Yield 2 gange. Og vi genbruger pladsen, fordi hvis et bud på en CM ikke var godt, så prøver vi bare en anden. Og sletter de ting, der stod. På den måde genbruger vi plads. Den slags ville jo ikke være muligt, hvis vi skulle huske hver evig eneste beregningshistorie. Men det behøver vi jo ikke. Så man kan genbruge plads, men man kan ikke genbruge tid. Det er en skam. Så tænker man nogle gange, når en deadline nærmer sig, det kunne være rart, hvis man kunne. Men Savitz-sætningen lukker, eller lukkede allerede, for det er faktisk en næsten 40 år gammel sætning, den lukkede faktisk meget tidligt spørgsmålet om non-determinisme betyder noget for pladskompleksitet. Det gør den ikke. Og det er i virkeligheden dagens vigtigste lærestreg.